pænt goddag. Det er ved at være længe siden, fordi vi rendte jo ind i en corona lige pludselig, og så gik alting i stå. Hvad har jeg egentlig lavet de sidste mange måneder, kan man med rette spørge sig selv. I starten, der lagde jeg jo små film ud, sådan et par gange om ugen for at underholde folk. Men så skete det, så rendte jeg ind i tekniske problemer, min computer blev dum og havde ikke plads til noget som helst, og så var det ligesom slut med det. Og så havde jeg jo frygtelig travlt med alle mine foredrag. Nej, jeg havde ikke, fordi de blev aflyst alle sammen. Jeg har ikke haft et eneste engagement siden starten af marts måned, så det har været lidt stille. Det har egentlig været en lille smule hårdt. Jeg havde altid gået og troet, at jeg var sådan temmelig introvert og ikke meget udadvendt og sådan noget, men der har coronaen faktisk lært mig, at jeg har brug for mennesker. Men nu er der lys forude. Der er lys og skæmte for enden af tunnelen, fordi på søndag, om en lille uge, der har jeg mit første engagement i mere end et halvt år, og jeg glæder mig. Det er en byvandring i Haslev med efterfølgende foredrag, og den er for længst udsolgt, så det kan I godt glemme alt om. Men så begynder det ligesom at komme i gang igen, og så videre, og så videre, og jeg har savnet jer, gode folk. Hold da op, har jeg. Jeg har savnet at stå på scenen og fortælle om historie og gøre ved. Jeg har savnet at høre folk stille spørgsmål og klappe og grine og råbe buer, og hvad der nu ellers sker, når man holder foredrag. Men helt har jeg dog ikke spildt tiden. Se, coronaudbruddet, det faldt jo sammen med den reception, jeg egentlig skulle have haft i anledning af udgivelsen af min middelalderbog. Det var selve den dag, hvor coronarestriktionerne satte ind. Der skulle jeg have haft min store reception inde i København, og den blev selvfølgelig aflyst. Det kunne jo ikke være anderledes. Det var ærgerligt, jeg var ked af det, men når ja, sådan må det jo være. Men den har faktisk solgt meget godt, lader det til, og forlaget de spurgte så, om jeg havde lyst til at lave en bog mere. Det skulle være en prequel, altså en forløber til den her. Den skulle handle om Danmark og magt og mennesker i vikingetiden i Danmark. Og så tænkte jeg, at der er jo nogenlunde på hjemmebane, så det kan jeg da godt skrive et par sider om. Men det viste sig faktisk, at det var i virkeligheden ret svært. Ikke fordi der ikke er noget at sige om vikingerne. Men for det første, så har jeg det samme problem med vikingetiden i endnu højere grad, end jeg har med middelalderen, nemlig at den findes jo ikke. Det er jo noget, vi har fundet på. Vikingetiden, den bliver først opfundet i 1873. Så det gør det i sig selv sådan lidt svært at få styr på den her periode. For det andet, så er der til ved det, at der er jo ufattelig mange bøger om vikinger. Der kommer jo en lind strøm. Og hvad skulle jeg egentlig kunne tilføje til denne her grød af vikingebøger? Så jeg mistede lidt mod. Jeg brugte 4 måneder på at skrive de første 5 sider om og om igen og igen og igen, og gulvet flød med sammenkrøllet papir, og jeg kom aldrig ud over de første 5 sider. Men så fik jeg en dristig idé. Vi stopper simpelthen. Vi smider den over bord, og så finder vi et andet projekt. Der er nemlig et projekt, jeg sådan i rundt regnet 22 år har gået og luret lidt på. I 1998, der skrev jeg har en lille bog, som min arbejdsplads nede på Middelaldercenter i Nykøbing Falster var så venlig at udgive. Den handler om sex i middelalderen. Det er ikke min skyld. Det er i virkeligheden Foreningen af Levnedsmiddelingeniører, der står bag alt det her. Det ved de ganske vist ikke, men det er det. Det blev en meget fornøjelig lille bog, og den har været i trykken og solgt kontinuerligt siden af 1998. Nu var jeg lige ved at sige 1898, så slemt er det dog ikke. Men det er altså et emne, der åbenbart er noget interesse for. Det er også et emne, som er vanvittigt interessant, fordi i virkeligheden så er det jo ikke bare husarfnis og bodega latterbrøl og så videre og lum og morsomheder og så videre. Det er faktisk, viste sig, da jeg fik gravet mig ned i det, en rigtig, rigtig god vej ind i historien. Det er en rigtig god måde at lære fortidens mennesker at kende på, fordi det er jo i virkeligheden det, vi gerne vil. Det er jo meget godt at lære årstallene og det store slag i år sådan og sådan, og konseilpræsident ditten datten og så videre. Alle de her remser og udenadslærer, det er selvfølgelig fint. Men det giver os jo ikke den der pipeline ind i hovedet på middelalderens mennesker. Det gør det faktisk, når vi snakker seksualitet. Og der er overraskende meget at sige om det. Jeg er selv blevet så uendelig meget klogere og har set sammenhænge og så videre og så videre, samtidig med at det selvfølgelig også er vidunderligt lummert og husaragtigt og så videre og så videre. Bare roligt, der er masser af de der fnise historier, men vi bliver faktisk også klogere, når vi arbejder med det. Så det jeg har lavet, det er i virkeligheden en kombination af det gamle projekt, altså en bog i stil med den her, udgivet på samme forlag, men med det her emne. For det her, det er en lille bog. Den er i virkeligheden ikke stort mere end et forvokset hæfte. Den fylder 88 sider, inklusive noter og henvisninger osv. Der kan siges uendelig meget mere om det her.
Jeg synes stadigvæk, det er en meget fornuftig og fornøjelig lille bog som introduktion, det her, men vi kan grave uendelig meget dybere i det. Så det var et ret spændende projekt. Jeg startede den 9. juli på at skrive, og den 8. august, altså på dagen præcis en måned senere, der var jeg færdig. Jeg har aldrig nogensinde skrevet så hurtigt før. Det var grænsende til det småpsykotiske, det var manisk, det var neurotisk. Og jeg sov sådan i omegnen af 4 timer i døgnet, vågnede efter 3 timer søvn med en eller anden formulering i hovedet, tænkte, den må jeg lige have med, og så ind og sidde og skrive en halv times tid, og så ind og sove lidt videre. Så måske lige tage en lur midt på eftermiddagen eller sådan noget. Så det var en meget, meget hektisk måned, hvor jeg hverken fik set til højre eller venstre. Jeg fik ikke lavet noget som helst, jeg fik bare moslet videre med det der. Men præcis en måned efter jeg startede, bing, satte jeg det sidste punktum. Forlaget har vist sig at være meget glad og positiv. De vil mægtig gerne udgive den. De synes, at omfanget passer fint. Indholdet ser også ud til at være meget godt. Selvfølgelig er der noget efterbehandling. Det er det, jeg er i gang med nu. Nu skal jeg til at tykke teksten igennem en gang til. Rette til, fifle, uddybe, skære ned, beskære, stramme op osv. osv. Og så skal jeg til at sidde og morme mig med illustrationerne. For illustrationer til en historiebog er altid godt, men når man snakker sex, så er der altså rigtig, rigtig mange sjove og interessante og overraskende billeder at kigge på. Tag ikke fejl. Det er en meget ordentlig og anstændig og stueren bog, jeg har begået. For jeg er selv et meget genert menneske i virkeligheden. Jeg bryder mig ikke om at stå og være larmende, vulgær osv. Som jeg skriver i forordet, så vil jeg anstrenge mig til det yderste for at kalde en spade for et agrikulturelt multidistributionsredskab. Men der er altså også nogle kilder, som jo selvfølgelig må citeres i den ordlyd, de nu engang har fra middelalderen, og der bliver det eddermame dampet, skulle jeg helst sige. Hold da op, det går helt til. Planen er, og den kan selvfølgelig nå at blive ændret, der kan ske rigtig mange ting, men planen er at få bogen produceret, trygt og gjort klar til salg, så vi kan søsætte den på historiske dagemæssen ind i Øksnehallen til næste år, det vil sige i starten af april, tror jeg, der den ligger. Så nu har vi lige nogle måneder til at afslutte arbejdet, få den trykt og redigeret færdig og alt det der, og så rammer den de ventende boghandlerhylder rundt omkring. Den kan jeg glæde jer til, kære venner. Den er ret fornøjelig. Jeg har i hvert fald morret mig ualmindeligt godt med at skrive den. Men indtil da, der står den jo altså på foredrag. Og jeg har bookinger. Mange af dem, der blev aflyst, da coronaen brød ud, de blev jo ikke aflyst i virkeligheden, de blev udskudt, og de er begyndt at komme ind igen. Så det er ikke, fordi jeg er ved at dø af sult eller noget som helst. Det er slet ikke der, problemet ligger. Problemet, det ligger i, at jeg savner mit publikum. Så det bliver fantastisk at komme ud i landskabet og lege igen. Ud og tulle rundt i Jylland, op på Sydsjælland og Fyn, og hvor det nu ellers kan være, folk måtte have lyst til at høre om det. Men der er stadigvæk ledige datoer i kalenderen. Både resten af året, men også til næste år. Så hvis nogen af jer sidder og har forbindelser til menighedsråd, eller foredragsklubber, eller firmaforeninger, eller hvad det nu kan være, forsamlingshuse, sådan noget der, jamen så må I da meget gerne lade pip falde, fordi det er selvfølgelig altid velkommen. Jeg savner at komme ud i Danmark, jeg savner at komme ud og hilse på danskerne. Jeg håber, vi ses ude i landskabet. Tak for det en gang.